Hvad sker der med den? Hvor tror I, den kører hen? Bare ikke til at køre over. Hvem tror du, der styrer? Tror du ikke bare, den styrer sig selv? Nogle gange er den i hvert fald ikke helt logisk. Alt det her ledning kan jeg også. Hvorfor vil den så? Den har sådan en tænd. Nej.